Det hele startede tilbage i min fars garage, da jeg pakkede min egen bil ind. Jeg kunne sætte mit eget præg på bilerne, og så kunne jeg mærke, at så kunne jeg gøre en forskel. Vi har stor gavn af CPH Rap, fordi at det sikrer, at vi står ud i gadebilledet. Det er helhedsoplevelsen, det er god service, det er gode priser og det er god kvalitet. Vi lever på tilfredse kunder, og vi har det fedt med at se, at vores kunder er glade. Vi lytter til kunden, hvor de kommer med indspark, og så kan vi vise, hvad der kan lade sig gøre. Det har været en professionelt firma at arbejde sammen med. Jeg vil naturligvis anbefale CPH Rap. Vi har været glade for samarbejdet med dem, og folk har spurgt om, hvem vi bruger, så er vi ikke blege for at fortælle, at vi arbejder med CPH Rap. Vi vil gerne levere et topprodukt, så derfor uddanner vi også vores medarbejdere igennem forskellige kurser og certifikater. Vi er også 3M-partner og partner med Almen Håndværker, så derfor kan du trygt få indleveret din bil hos os.